Kan du fortælle lidt om, hvad I håber på at få ud af at lave de her eksperimenter og fremvise de her ting? Vi håber på, at folk får lov til at se, hvor virkelig, virkelig, virkelig fedt fysik er at arbejde med. Det er simpelthen noget af det sjoveste nogensinde. Og folk tror, at det bare går tabt i alt for meget matematik, og man skal være sindssygt klog, og man skal bare have styr på det fra barnsben og være sådan super geni, før det overhovedet er sjovt. Og det er slet ikke rigtigt. Man kan forstå det på sådan helt nede plan, og stadig synes, det er det vildeste nogensinde. Hvad for nogle reaktioner har I så haft? Vi har haft nogle virkelig, virkelig gode oplevelser af folk, der ellers aldrig har arbejdet særlig meget med fysik, eller dumpet fysik i folkeskolen og gymnasiet, og tænkt, ej, det skal jeg aldrig nogensinde arbejde med. Der har fået lov til at se vores eksperimenter og bare tænkt, ej, hvor er det sejt. Det er det vildeste nogensinde. Det er så sejt, det der. Og det har gjort mig sygt glad. Altså, vi kommer hele vejen over fra vest, og vi skulle bare lige over se, om der var noget andet. Så det var meget overraskende at finde alt det her. Og så snakkede vi med to forskere fra CERN ude foran, og var helt starstruck over det. Så det er bare fedt, at der, sådan, der virkelig sker noget, hvor man lærer noget. Det er mega sejt. Det var fedt. Ja. Det var virkelig fedt. Kan I fortælle lidt om jeres oplevelse her ved skumfidusboden? Jamen, det er lidt sjovt, vi har en kammerat, der er sådan rigtig nørd. Og det var sådan lige hans stil. Det var virkelig mærkeligt, for man får den der, og man tænker, det er en skumfidus. Sådan helt frosten, men er ikke kold. Og man står der med en skumfidus, der er det blødeste, man overhovedet kunne forestille sig. Altså, og så bider den, så... Hun fortalte, at den var sådan helt vildt kold, og du burde få forfrysninger i munden og sådan noget. Men det får du ikke, fordi det er bare fysik og sådan noget. Det virker. Vi har nogle sygt kolde skumfiduser her. Det ligger i flydende nitrogen, og de bliver bare rigtig, rigtig kolde. Det gode ved skumfiduser er, at vi har prøvet at fryse lidt forskellige ting. Der er ikke rigtig noget af det, der fungerer lige så godt som skumfiduser. Der er ikke rigtig noget vand i, det er bare sukker og luft og lidt æggehvide. Så det er rigtig dårligt til at holde på kulden, men det får stadig en virkelig, virkelig sjov tekstur. Så folk får ikke forfrysninger i munden, fordi deres mund er tilpas varme til at modarbejde det kolde. Og så er det bare en rigtig, rigtig sjov oplevelse, at folk får lov til at ligne en drage.